Du starter med at skrive borger.dk i adresselinjens felt til venstre over pilen. Tryk derefter på Enter-knappen. Derefter skriver du adgangskoder i søgefeltet, her markeret med en rød cirkel. Her på denne og den næste side er der flere gode råd om sikkerhed på nettet. I dette e-kursus kigger vi på emnet sikre adgangskoder. Under dette menupunkt finder du 8 råd, som vil vise dig vejen til en god kode. Vi kigger på de enkelte menuers vigtigste punkter. Adgangskoder er en metode, hvor du kan beskytte dine personlige oplysninger og udstyr. En adgangskode beskytter dig mod misbrug ved tyveri af dit udstyr, og koder sikrer dine oplysninger, når du logger på din mail, sociale netværk, netbank med mere. En god kode indeholder mindst 8 tegn, store og små bogstaver, flere tal samt specialtegn. Personlige oplysninger om dig selv og børnenes navne, tallene 1, 2, 3, 4, det er for nemt for en hacker. Bruger du den samme kode flere forskellige steder? Dette er ikke det bedste valg. Jo bedre kode, jo bedre er du og dine oplysninger sikret. Som du kan se i den røde ramme, kan en god kode være svær at huske også for dig selv. Husk, at det er den også for en hacker, som prøver at stjæle dine oplysninger. Privatpersoner som dig og mig, vi er også interessante for hacker og kriminelle, der kan udnytte vores udstyr til kriminelle handlinger. Har du svært ved at huske dine koder, så er der hjælp at hente på nettet. Password Save vises her som en mulig løsning, som du selv kan kigge nærmere på. Er dit kodeord sikkert? Prøv dette program. Skriv passwordmeter.com i adressefeltet. Derefter skriver du din kode i passwordfeltet. Resultatet viser sig straks i felterne nedenunder og ude i de farvede felter i højre side. Prøv selv, hvor sikkert dine koder er.